Around Bangkok, yes. Training. Morning. Morning. Do distribution Thailand flight? How is your leg? Distribution Thailand flight? Tired. It's good. What about you? A bit sore. You have to relax today. No, infatti. Buongiorno. Buongiorno. Så er vi på dag nummer 5. Og vi kører vores bløde rute her. Drejer til højre. Op ad bjerget, tror jeg nu. Måske lidt tidligere end slå det. Ja, jeg synes de sagde... Ja, jeg synes de sagde, det var stejligt. Og vi har også ligget omkring de 11% på milen. Okay, jeg har ikke holdt øje. Ja. Og vi har cirka kørt en kilometer opad. Har du ellers gode ben? Altså, det virker okay lige nu. Og raketten også. Ja. Det er alligevel højt, man kommer relativt hurtigt, ikke? Men det er jo klart. Ja. Vi ligger i Hongkong-gruppen. Ikke? Ikke. Hvad? Altså, er der ikke noget bagved? Er der der foran os? Jeg ved ikke, om man kan se det på filmen, men her har vi 2 tårne, som oprindeligt var den gamle grænse. Det er nok cirka der i billedet. Og nogle gamle grænser til Schweiz. Og så skal vi op om lidt. Fantastisk dag. Jeg tror, der kommer et view her. Op i det sving. Det kan da være, at man lige kan kigge ud over måske. Kan vi lige kigge ud over det op, hvis der er en udsigt. Jeg må stikke snuden ind i det hul der. Som man siger. Jeg tror ikke, jeg skal køre længere. Men det her, det er derfor, man har trænet i et halvt år og smidt 20 kilo. This is absolutely amazing. The view down the valley. Så kigger vi igen op på grænsen og siger, i billedet er det nok cirka her. Hvis jeg peger, eller der, hvor den gamle grænse er. Ikke også? Ja, det bliver sjovt at se. Skal vi resten af vejen? Ja, det er jo ikke ret langt, vel? Der er ikke så langt i dag. Ja, jeg kan godt frygte i morgen lidt, det må jeg sige. Ja, jeg glæder mig til at se dig brillere på Mortirono. Ja, det gør jeg også. Pas på kolorten. Ja. Helmut Kolort. Så er der de berømte tårne, jeg filmer igen. Det er også bagved. Nu er de cirka her i billedet. Tror vi ikke også? Her så. Og nu gør jeg derover, så siger jeg her i billedet. Der er de 2 tårne, som i gamle dage var en grænse. Ja, det er til venstre, det er til højre. Der kommer den. Det er sygt. Kan du se mig? Godt, så følger du mig.
Ja. Og nu er tårnene her. På billedet. Nu kører der stærkt den derovre hen, eller? Meget, meget fint. Mini-stelview, lille stelview. Hvad var det med bjerget? Hvad hedder det? Ja. En eller anden at sige. Til nogen. Nej. Og i morgen skal vi op med Montserrat, så vi skal ikke bruge benene meget mere i dag. Og det betyder jo Montserrat. Noget med død, ikke? Det gør det mort. En morttog. Så dødsbjerg. Lige nu har jeg ikke rigtig lyst til det. Tag en bar. En morfar-joke. Det findes ikke. Men en morfar-joke. Der er altid noget, du ikke skulle skrive på. Fik du det? Ja, jeg har hørt. Jeg prøver en. Slukker du kameraet? Okay, gør det. Stop recording. Er du sød lige at sige det ordentligt? Okay, gør det. Stop recording. Så vi skulle på grusbænken. Så får vi prøve det. Jeg tænker på, at vi har endda lidt bredere dæk og en bedre ramme til det. Jeg ved det ikke. Ved du hvad, det kan godt være, at de kan forstå dansk, men jeg kan ikke forstå. Ordet må jeg ikke sige. Hvad er det der? Nå. Jeg er næsten mere nervøs. Ja. Ej, det synes jeg så ikke er særlig sejt, det her. Det er ikke lige til mig, men okay. Ja. Jo. Ja, det har du så. Kan du komme op foran mig? Altså, det her, det er lækkert. Ikke? Ja.
Ej, var det flot. Ja. Det er fantastisk. km/t, det er jo ikke så galt. Hva? Ja, helt vildt. Og man kan mærke, det køler også lidt. Ellers det er altså rigtig, rigtig lækre temperaturer, det her. Ej, var det hyggeligt. Det er sgu livet, det her. Sådan er det bare. Det er lige før andre mennesker ikke irriterer mig i dag.